Designet af det her nye logo, som 7 Nord har lavet for os, processen omkring det har været tilfredsstillende på samme måde som den her webløsning, vi har fået lavet. Og igen den her åben dialog, hvor man kan sige, at jeg synes 7 Nord har den egenskab, måske i modsætning til andre firmaer inden for samme, at man ikke fastlås på, at når man kommer med et oplæg, og vi kommer tilbage, så siger at vi kunne godt tænke os, eller vi synes, at eksempelvis i den her sammenhæng havde vi en lidt pudsig drøftelse om det her O-kronekapital, som når med den måde vores logo kom til at figurere på, egentlig blev sådan meget tydeligt, så det næsten, hvis man fjernede KR, så kunne det hedde One Capital, men nu hedder det kronekapital, og der havde vi en dialog omkring, hvordan får vi det her logo koblet ind og få det her O til egentlig bliver mere, hvad skal man sige, en ikke så fremtrædende del af logoet. Og det havde vi synes jeg, en rigtig konstruktiv og positiv dialog omkring, hvordan får vi måske nogle andre skrifttyper, en anden måde at angribe det på, hvordan får vi det her til egentlig at opfylde de ønsker, vi havde. Så jeg synes, det resultat, vi ser i dag, er vi rigtig tilpas med. Vi synes, vi har fået det opdateret til en mere nutidig dels fond, og vi har fået bevaret den del af vores oprindelige deciderede logo, som vi egentlig gerne vil fastholde, men har også fået moderniseret hvad skal man sige, hele det visuelle udtryk, som vores logo også gerne skulle udtryk for. Man kan sige, at vi testede det af her for nylig i en tv-reklame, eller en tv-spot i forbindelse med en idrætsbegivenhed, og i hvert fald sige, at selv min sekretærs mor på 87, hun lagde mærke til, at kronekapital var kommet i tv, så logoet må på en eller anden måde også have fange folks opmærksomhed. Det har vi også i en efterfølgende undersøgelse kunne se, at der har været en klar opmærksomhedsværdi på det.